Velkommen til tredje episode av Helvetes historie-podcast, der Anne-Katrine de Hemmer Gudme forteller om helvete i det gamle testamentet og dets omland, med Kristoffer Momrak. Hjertelig velkommen til Helvetes historie, Anne-Katrine de Hemmer Gudme, som er professor ved Det teologiske fakultet. Tak. Så du er jo ekspert på det gamle testamentet og kulturen knyttet til det. Ja. Og der er jo på mange måter helvete ikke så sentralt. Nej, det kan man sige. Det findes faktisk nærmest ikke i det gamle testamente. Hvorfor ikke det? Hva tenkte jødene skulle skje med de som døde? Jamen, der er i hvert fald to måder at svare på det på. Altså man kan sige, at mye af de forestillinger, som kommer og udvikler sig om helvede i senere tid, især på den andre side af år 0, altså begyndelsen af vores tidsrækning, der begynder man også at se tendenser på det, man kan kalde for en form for systematisk teologi, som jo er noget, som især karakteriserer kristendommen i høj grad. Altså denne her trang til at ville sætte teologien i system og sige, jamen om helvede lærer vi, om frelsen lærer vi, om troen lærer vi osv. Og den måde at tænke rundt religion på, den ser vi ikke i det gamle testamente, og vel egentlig dårligt nok i det nye testamente heller. Altså denne her idé om at ville have en systematisk teologi og sætte alle de her ulike religiøse koncepter i system, det er simpelthen ikke en oldtids greje. Det er ikke noget, vi ser i religionerne i oldtiden, og derfor heller ikke i det gamle testamente. Så det er den ene måde at svare på det spørgsmål på, at det at tænke rundt helvede på den måde, det er simpelthen ikke en måde at tænke på, som vi finder i det gamle testamente. En anden måde at svare det på spørgsmålet på, det er, at i det gamle testamente, der har man dødsriget. Det er der, når du dør, der er det der, du kommer hen. Dødsriget bliver nogle gange refereret til som bare dødsriget. Nogle gange har det et navn, nemlig Sheol. Og det er ikke et straffested. Altså det er ikke et sted, du kommer hen i modsætning til at komme i himlen eller i paradiset, for eksempel, hvis du har været styg, mens du var i live. Det er sådan set bare det naturlige stedet, som de døde befinder sig og opholder sig. Og da lever de evigt i underverdenen? Det er vel egentlig heller ikke noget, som teksterne sådan adresserer så vældig specifikt. Spørgsmålet er, om der overhovedet i det gamle testamente findes en rigtig forståelse af, hvad evighed er. Vi har på hebraisk ordet olam, som ofte bliver oversat med evighed eller til evig tid på norsk. Men i virkeligheden så betyder olam på hebraisk nok i virkeligheden bare vældig, vældig lang tid. Så jeg tror, at forfatterne til det gamle testamente, de vil sige, at de døde, de skal opholde sig i dødsriget i vældig, vældig lang tid. Og præcis hvor lang tid det så faktisk er, det er vældig vanskeligt at svare på. Og det er ikke noget, som teksterne egentlig siger så mye specifikt om. Men hvordan ser det ud da i Sheol? Ja, det er mørkt. Altså igen, så er det heller ikke noget, der bliver beskrevet sådan kæmpe detaljeret, men Sheol er karakteriseret ved at være et sted, som er mørkt. Det er et sted, hvor det er støvet. Det er et sted, hvor der er porter, så store porter eller døre, der angiver indgangen. Og det er et sted, som er nede. Ofte så er retningen til Sheol, det er ned.
Og derudover, jamen, så får vi egentlig ikke så mange konkrete beskrivelser af indretningen i Sheol. Men det er et sted, som beskrives, det er karakteriseret ved det, som det ikke er. Så for eksempel forkynderen, han nævner, at der hverken er visdom eller tanke i Sheol, så det er sådan et ikke-sted. Der sker ikke så mye, kanskje. Det er glemselens sted. Og så er det også vældig karakteristisk, og det nævnes i nogle af salmerne i Det Gamle Testamente. Det er et sted, der er karakteriseret ved, at Jahve, altså Gud, han er ikke der. Så de, som opholder sig i dødsriget, de er uden for Guds rækkevidde, de er glemt af Gud. Og set med Det Gamle Testamentets perspektiv, der er det ikke så godt. Altså det er bedre at være i live. Nettopp, så fordi ødeleggelsen, eller Abaddon, er vel også et ord for dødsriket? Ja, men ikke sådan rigtig brugt i udstrakt grad i det Gamle Testamente. Det kommer lidt senere i sådan senantik jødedom, der bliver det mere brugt. Så da er det også at være død og være glemt av Gud og nede i noe som kan minde om et kjempestor grav, kanskje? Ja, altså i hvert fald et sted, som er mørkt og støvet. Absolut. Og det, som er lidt interessant ved dødsriket og Sheol i Det Gamle Testamente, det er, at der er ligesom en konceptuel overlap mellem dødsriket og graven. Og graven er jo også der, hvor man tilbringer sit etterliv på en måde. Og det er egentlig noget bra, fordi nu fik jeg sagt før, at det at være i dødsriket, i støvet, i mørket og glemt af Gud, det er ikke sådan særskilt attraktivt, så hvis man kan vælge mellem at være død og i live, jamen der vil man nok hellere være i live. Og det er også i de tekster, vi får denne her beskrivelse af, at det at være i dødsriket, det er at være glemt af Jahve. Det er netop også tekster, som kaldes individuelle klagesalmer i salmernes bog, altså for eksempel salme 6, hvor den klagende i salmen netop forsøger at motivere Jahve til at frelse ham og til at redde livet hans, og netop ikke lade han forsvinde ned i dødsriket. Og det er klart, i den retoriske situation, der bliver det kanskje også ekstra relevant at skildre døden og dødsriket og dødens støv som noget, man ikke ønsker sig, og der forsøger at appellere til Jahve, vær så snil, kom nu, red mig, frels mig, før det er for sent. Men før man dør? Før man dør, netop, ja. Men jødiske graver skal jo aldrig slettes, ikke sant? Har det noget med det at gøre, at man altid skal være i graven? Det er også en tanke, der kommer ind i jødedommen lidt senere, men vi ser mange steder i Det Gamle Testamente, at den gode død, det er netop at gå til sine fædre. Det ser vi for eksempel med Abraham i 1. Mosebog kapitel 15, og der bliver det forudsagt, at det skal ske, og i 1. Mosebog kapitel 25, der bliver det der beskrevet, hvordan Abraham han dør i en høj alder. Han har familien rundt sig, han går for at sovne med fædrene sine, altså blive lagt til hvile i familiegraven. Og det er på mange måder i den Gamle Testamente, den ideelle død, som runder af på det ideelle livet. Altså det her med at have levet med Guds velsignelse. Derfor har man blivet gammel. Man har fået efterkommere, der kan bevare ens navn og minde. Og nu bliver man lagt til hvile hos fædrene sine, altså i familiegraven. Så på en måde, så er det at dø den gode død og være død i etterlivet på den gode måde, det er netop at blive gravlagt på den rette måde, med respekt, med familien rundt sig, og blive husket af de, som kendte en, mens man var i live. Og på en måde, så er der en form for konceptuelt overlap mellem altså graven og Sheol, der giver, selvom det ikke bliver foldet vældig mye ud i teksterne, så kunne man kanskje spekulere lidt på, om Sheol og graven som steder overlapper lidt, og at det derfor kanskje ikke bare er ilde at være i dødsriket, fordi dødsriket på en måde også er der, man er i graven. Det er lidt komplekst, fordi teksterne forklarer det ikke
så vældig detaljeret, men der er tendenser til det, at det altså ikke bare er ilde at være i dødsriget, hvis man da bare er gravlagt korrekt og på en fin måde. Der er det bedste, man kan ønske sig i virkeligheden i døden. Det er den skæbne. Men du har jo et eksempel på Samuel, som blir bragt op i dagen igen af heksa fra Endor på ordre fra Saulus, fra kong Saul. Ja, altså der er vi i 1. Samuels bog, kapitel 28, netop, og det er jo en ironisk tekst på mange måder, fordi kong Saul, han har jo selv forbudt enhver at drive med dødemaneri og svart trolddomskunst, og så likevel så opsøger han denne her kloge kvinde i Endor, som netop er i stand til at kalde op Samuels spøgelse. Og der foregår vældig, vældig mye i denne her tekst, fordi på den ene side, så er vi i en tekstlig sammenhæng, den som vi ofte kalder for den deuteronomistiske teologiske sammenhæng i det gamle testamente, en særlig sådan teologisk retning, som vi også finder i 5. Mosebog, men altså også her i Samuels og kongebøgerne. Og deuteronomisterne, som vi kalder dem, altså de, som står bag denne her teologiske tænkning, de har det vældig, vældig stramt og vældig anstrengt med enhver form for gudstyrkelse og rituel aktivitet, som kan jo tænkes at trække folks opmærksomhed bort fra Jahve. Så derfor så beskriver de det her vældig strengt. Altså det er ganske forfærdeligt, det som Saul han gør her ved at konsultere en dødemanneske. Men når det så er sagt, så er det jo kæmpe interessant, som du nævner, præcis fordi det jo er et eksempel på, at det er muligt at få de døde i tale. Altså man kan kalde de op som en form for spøgelse og stille de spørgsmål. Og i hvert fald i Samuels tilfælde her, Samuel, som jo var både dommer, præst og Jahves profet, da han var i live, jamen der er det også helt tydeligt, at Samuel han er i besiddelse af privilegeret information. Han kan sige noget om, hvad som skal ske i fremtiden, om hvad Saul og Israels skæbne bliver i forbindelse med krigen og slaget, der står om nogle få dage i den her fortælling. Og det er jo så spørgsmålet, om det er noget, som er sandt for alle døde, at de på en eller anden måde, i det de er døde og befinder sig i dødsriget, der er i besiddelse af privilegeret information, og man kan spørge de om fremtiden, om Guds vilje osv. Altså information, som vanlige dødelige ikke har, eller om det har noget at gøre med, at Samuel han er en ganske særlig død, altså en, som var profet osv., da han var i live, og derfor fordi han var særlig, da han var i live, da han også er særlig, når han er død. Men det, som er en vigtig detalje i forhold til det her med trafik ind og ud af dødsriget i den her fortælling, det er jo, at Samuel han kan bare blive kaldt op som et spøgelse, og så når de er færdige med at udspørge han, der må han komme ned igen. Og han er faktisk også lidt arg, han er lidt sint over, at de forstyrrer han. Han beklager sig lidt i begyndelsen og siger, hvad vil dere mig? Altså, hvad nu det? Så det er næsten som om, at han har ligget og sovnet, og så er han blevet vækket, og han er ikke fornøjet. Men det er jo ikke ensbetydende med, at Samuel kan forlade dødsriget for tid og evighed. Altså han må tilbage dit, når de er færdige med at tale med han. Og det er også noget, som for eksempel igen Forkynderen understreger flere gange i sin bog, at når først man er kommet til dødsriget, jamen der kommer man ikke ud igen. Det er ligesom en one-way street, når man går derned. Og ned i Sheol så kommer jo alle døde, ikke sant? Om man har vært snill eller slem. Men så har vi litt sånn andre typer kilder, sånn som Jobbs bok. Da er jo Jobb veldig oppgitt og skjønner ikke helt hvorfor det skal være så urettferdig. Hvorfor kommer de onde og de gode til samme sted etter døden? Ja, altså det... Ja, og det er jo kæmpeinteressant. Jeg kunne faktisk tænke mig, altså nu er det ikke fordi vi skal sidde og læse Bibel sådan uafbrudt, men jeg kunne faktisk tænke mig at bare lige læse en passage fra Jobs bogen, hvis det er greit, fordi den giver et vældig fint billede af, hvad sådan den generelle tænkning rundt dødsriget er, også i Jobs bogen. Skal jeg lige prøve at se, jeg skal finde Jobs bog, kapitel 17. Jeg bladrer og finder Job. Jo, her. Altså, kapitel 17 i Job, der er Job i gang med
klage sig, og han beskriver, hvor ulykkelig han er, og hvordan hans styrke er brudt, hvordan alle de her ulykker, som Gud har ramt ham med, hvordan de har knækket ham og brukket ham. Og der er det så vældig karakteristisk for Job, at han der, når han er midt i den her klage, der ofte nærmer sig dødsriget og taler om dødsriget, og hvordan der er i døden. Og der skriver han her, han siger her i Jobs bog, jeg læser fra kapitel 17, vers 11, mine dage tager slut, mine planer ligger knust, ja, mine inderste længsler, de gør natten til dag, siger lyset er nær, selvom det er mørkt. Hvad har jeg at håbe på? Dødsriget er min bolig, i mørket rær jeg min seng, jeg råber til graven, du er min far, og til marken i jorden, min mor og søster. Hvor er mit håb? Hvem kan vel få øje på det? Går også håbet til dødsriget, stiger vi sammen ned i støvet. Og altså, det var vældig vakkert og vældig trist, men det er egentlig vældig karakteristisk for, hvordan Jobs bogen også beskriver Sheol, altså netop som det her mørke sted, det her støvede sted, og det her sted, som hans ulykkelige og jo i Jobs egen opfattelse uretfærdige skæbne vil føre ham hen. Og det, som er sådan hele grejen i Jobs bogen, det er jo netop det her med at stille spørgsmål ved, om verden nu faktisk er retfærdigt indrettet. Job hører med til den del af det gamle testamente, som vi kalder for visdomslitteraturen eller visdomsteologien. Og mye af det, som visdomsteologien drejer sig om, det er netop det her med, om verden nu også er retfærdig. Og der visdomslitteraturen, den falder sådan i 2 overordnede dele i det gamle testamente. Det, som ofte kaldes den positive visdom, som egentlig siger, ja, grundlæggende set, så er verden retfærdig. Du får som fortjent. Det går de gode godt, og de onde ilde. Det ser vi for eksempel i Ordspråkenes bog. Og så har vi det, som man kan kalde den skeptiske visdomslitteratur, hvor forfatteren stiller spørgsmålstegn ved, om det virkelig er sandt, at verden er retfærdigt indrettet. Og der finder vi netop en bog som Job og en bog som Forkynderen. Og hvor Job, han jo igen og igen bruger sin klage til netop at beskrive, hvor ilde han har det, hvor forfærdeligt dårligt han har det, for at understreke, at det er uretfærdigt. Han har aldrig nogensinde gjort noget syndigt eller fejl, mener han, og derfor så er den her hårde skæbne, som har ramt ham, den er helt uretfærdig. Det er ligesom Gud, der har regnet fejl, så at sige. Så der i Jobs bogen, der er dødsriget i høj grad beskrevet som det her triste, forfærdelige sted, som er Jobs uretfærdige straf. Og så har vi jo så en beslægtet tekst i Forkynderen, hvor altså Forkynderen også netop hører til den her skeptiske visdomstradition, hvor han siger, jamen hvordan kan det være, at det går både den retfærdige og den uretfærdige på samme måde? Altså, alle kommer samme sted hen, når de dør. Er det virkelig ret? Og det er jo, altså det er jo den her skeptiske visdomslitteratur's måde at formulere det, som man altså i senere tider kalder for teodicé-spørgsmålet. Altså, hvis nu Gud grundlæggende er god og retfærdig, hvordan kan det da være, at de retfærdige nogle gange lider? At det ikke altid sker, som mennesker mener, det burde. Og både i Jobs bogen og i Forkynderens bog, der får vi faktisk ikke noget endegyldigt svar på det. Andet end at sige, at altså, i Jobs bogen, der er svaret, jamen, der kommer Gud på scenen til sidst i bogen og siger, hvor var du, da verden begyndte? Så han siger ligesom til Job, hej, jeg er Gud, jeg har skabt dig og alt andet, og jeg ved så mye mere end du. Jeg skønner så mye mere end du. Jeg har en indsigt, som langt overstiger din. Og det, som Job vel på en måde ender med at sige, det er, at han har talt om noget, som han ikke havde forstand på, og så accepterer han sin skæbne, og han bliver belønnet af Gud. Og i Forkynderen, der bliver konklusionen, at på trods af de her tilsyneladende uretfærdigheder, der er i verden, også når det gælder døden og dødsriget, og hvor vi kommer hen, jamen der er det bedste, et menneske kan gøre, det er at nyde livet, mens vi har det, og ja, spiser og drikker og har det bra, som han siger. Og det tror jeg egentlig er en vældig fin illustration af netop denne her point i det gamle testamente, at Sheol, dødsriget, er netop ikke et straffested. Så straffen, den du har fortjent, den får du ikke i døden, men den får du i livet.
Nettopp, og det jo litt av poenget I 5. Mosebok vel, at gang på gang så døden I seg selv straffen. Netop. Så det å miste livet, det på en måte så ille det kan bli da. Det det jo, og så kan det kanskje endda bli bare bitte værre, fordi du kan netop få en rigtig styg død. Og der talte vi før om Abraham, og hvordan han jo en ganske særlig mand I det gamle testamente, og han får en velsignet død, og en god død, og et bra minde. Men tænk på sådan en som for eksempel dronning Jezabel, som vi møder I kongebøgerne I andre kongebog, kapitel 9. Der møder vi dronning Jezabel, og hun jo, altså hun næsten alt det, som forfatterne til kongebøgerne ikke liker, fordi hun kvinde. Hun en kvindelig, kongelig person, som liker at udøve magt. Det også vældig ille. Hun ikke israelit. Hun kommer oppe fra Aram I Syrien, altså hun udlænding. Hun heller ikke Jahve-dyrker. Hun afgudsdyrker. Hun dyrker Baal og de syriske guder. Og så ovenikøbet, så lyver hun og får jo henrettet den uskyldige mand for at stjæle hans ejendom. Så hun virkelig styg og ond og syndig på alle måder I den her fortælling. Og hun får en helt forfærdelig ilde død, fordi hun bliver kastet ned fra et vindue, så hun falder ned på gårdspladsen og dør. Så bliver hun trampet på af heste, der bliver forskrækket, da hun falder. Og så kommer der hunde løbende ind på gårdspladsen og spiser kroppen hendes og slikker blodet op fra jorden. Så da de kommer for at begrave hende, der findes der ingenting tilbage af Jezebels døde krop, andet end hænderne hendes og kraniet. Så hun kan ikke få en grav. Hun kan ikke blive begravet på den rette måde. Der simpelthen ikke nok fysiske rester tilbage af hende til, at hun kan blive gravlagt på den rette måde. Så hun bliver glemt. Hun bliver spredt ud over marken som gødsel, og hun kan aldrig sovne med fædrene sine, sådan som idealet Så der det virkelig, hvis du virkelig har været en ond person, når du har været I live, jamen der kan du også risikere at få en ond og styg død. Men igen, bare før dødsriket, så at sige. Men også en æreløs død, da? Ja. Æreløs og mindeløs. Men utover altså man leser jo Det gamle testamentet utover, ikke sant, som om det var en utvikling, men det klart at I profetene fra Jesaja og utover, så går jo ting ikke så bra for Israel lenger. Det jo på en måte Guds løfte om at alt skal bli så bra, det går jo motsatt. De blir jo sendt I eksil til Babylon, og da begynner det å dukke opp en del tanker, uttrykte tekster som Jesajas, hvor man pønsker på en slags hevn etter døden. Med marken som aldri dør, og ilden som aldri slokker, som skal bli Babylons hersker til del. Ja, rigtigt. Altså, der nogle interessante hævnfantasier, blandt andet I Jesaja, om der vel der den her kaosfyrste fra Babylon, som skal styrtes langt ned I dødsriket, og kanskje det en form for straf. Men igen, det her med at spore en udvikling, det vanskeligt, fordi teksterne har jo blivet skrevet på vældig ulike tidspunkter, og det jeg vil sige, jeg lidt tøvende over for at skitsere en helt så tydelig udvikling I tankegangen, fordi det vi får, jo særligt I Jesaja-bogen, og så lidt I Ezekiel, lidt I Jeremia, så det vældig, vældig, på dansk vil man sige, spredt fægting, det sådan lidt sporadisk og spredt information. Så jeg vil egentlig sige, at i det gamle testamente, der har vi endnu ikke en klar forestilling om døden som et straffested. Det noget, der kommer senere. Et ord de aller fleste har hørt jo Gehenna. Ja.
Og det beskriver vel en slags straff etter døden, eller ikke? Hva egentlig Gehenna? Jamen, der er vi også i sådan tidlig jødedom. Altså, Gehenna er vel egentlig oprindeligt et fysisk geografisk sted i nærheden af Jerusalem, nemlig Hinnoms Dal, som i nogle tekster bliver omtalt som et sted, hvor de afgudsdyrkende israeliter, altså de, som ikke dyrker Jahve på ret måde, men dyrker andre guder og udfører forbudte ritualer, hvor de lader deres barn hoppe igennem ilden. Og det er lidt usikkert præcis, hvad det vil sige at hoppe igennem ilden, om det i virkeligheden er en eufemisme for barneofringer, altså hvor man simpelthen ofrer sine barn til guderne, eller om det er en anden type ritual. Og i og med det her, det er vældig, vældig polemiske tekster rettet mod en gruppe, som jo ikke selv kommer til ord i teksten, så kan det også være, at det bare er det pure opspind, og der aldrig er nogen, der har gjort det, hvem ved. Men det er i hvert fald det i teksterne, som Hinnoms Dal bliver associeret med, altså noget med ild, og noget med forbudt religion og forbudte ritualer. Og det er som om, at den tradition, der udvikler sig op igennem den tidlige jødedom, i hellenistisk tid og romersk tid, til at der blive Gehenna, som er netop en form for dødsrige, og der har det karakter af et straffested. Altså et sted, hvor de, som har fortjent en straf, kommer hen efter døden. I Gehinnom, som det er på hebraisk, blir jo oversatt til Gehenna i Septuaginta, ikke sant? Som er den græske oversættelse netop. Den græske oversættelsen av det gamle testamentet, fordi som mange lyttere kanskje ikke vet, så fantes det jo ikke noe bibel for de første kristne, annet enn nettopp bøkene i det gamle testamentet. Så det måtte de få oversatt, og da dukker jo Gehenna opp som et ord. Men hvis vi da ikke kan se noen endring fra et nøytralt dødsrike til et moralsk Gehenna straffested, hvor kommer da disse ulike forestillingene om livet etter døden fra? Du nevnte naboreligionene i Syria, og også dyrkelsen av denne guden som krevde barneoffer. Ja, altså, og der er igen, i forhold til det her med barneofre, altså det er jo, altså det er så vanskeligt med tekster for oldtiden, fordi vi jo vældig, vældig ofte får vældig polemiske beskrivelser af det, som de andre gør, når de praktiserer deres religion. Og hvor mye sandhed, der så faktisk er i de her vældig polemiske tekster om, hvad de andre gør, det er så spørgsmålet. Altså, i Gamle Testamente, når forfatterne sådan bliver allermest sindte og worked up over de andre, så kan det være, så skriver de for eksempel om guden Molok eller Molek, og hvordan han kræver barneofre og så videre. Og den historiske virkelighed bag det her, den er vældig spinkel. Altså, det er ikke sikkert, der nogensinde har været nogen barneofferkult til Molek. Det kan godt være, at det bare er et fantasifoster på en måde i de gammeltestamentlige forfatteres polemiske univers. Det ser ud til, hvis vi ser på arkæologiske fund, at der kanskje har været praktiseret barneofre i Nordafrika, i det puniske område, som en del af det sådan generelle offersystem. Der har man kunnet ofre dyr, og så i særlige situationer, der har man kanskje også kunnet ofre små barn. Og vi ser det jo også beskrevet hist og pist i Gamle Testamente. For eksempel kongen af Moab i 2. kongebog kapitel 3, han offrer sin førstefødte søn for at få gudernes hjælp til at vende krigslykken, da byen hans er erobret. Og altså fun fact, det fungerer jo faktisk i dette tilfælde. Altså barneoffret virker inden for Israel, jamen der har vi i Dommerbogen kapitel 11, dommeren Jefta, der afgiver et vældig slurvet, tjusket løfte om, at han vil ofre det første, der kommer ud af døren på huset hans, som offer til Jahve, når han kommer hjem og har vundet krigen. Og den første, der kommer ud sådan dansende og tager imod ham, da han kommer hjem, det er hans førstefødte, højt elskede datter, som der må ofres. Og så har vi selvfølgelig mye mere berømt fortælling om Abraham og Isak i 1. Mosebog kapitel 22, hvor Abraham jo i første runde får befaling om at ofre sønnen sin, og så til slut får at vide, nej, det trænger du ikke. Vi får lidt indtryk af, at det vigtige var, om han var villig til at gøre det, og der trængte han ikke at gøre det. Så det er ligesom, det er sådan en teoretisk mulighed, det her med barneoffer, som de gamle testamentlige forfattere sidder
at massere lidt sådan rent intellektuelt, men at der faktisk har været praktiseret barneofre i oldtidens Palæstina, det er ikke noget, vi sådan kan være helt sikre på. Kanskje der ikke har det. Men i forhold til det her med fremmede indflydelser og teologisk indflydelser, jamen så var der, da jeg var student, og det er ved at være en del år siden, der var der mange, der mente, at nogle af de dødsrige forestillinger, som opstår i sådan hellenistisk jødendom og senere kristendom, at de kunne have været en form for idéimport eller teologisk import fra Perserriket. Altså Perserriket, de bliver jo det store imperium i regionen her i det østlige Middelhavsområde og i Midtøsten fra 539 før vor tidsregning, der erobrer Perserriket Babylon, som var datidens stormagt, og der har vi så altså Perserriket som stormagten fra 539 og frem til begyndelsen på hellenistisk tid, som er rundt 333 i oldtidens Palæstina. Og der er der mange, der har overvejet, om ikke det kunne være sandsynligt, at der simpelthen kom noget tankegods fra persisk religion og fra zoroastrianismen, som var den vanlige religion i Perserriket. For eksempel idéer om dualisme, altså det her med, at der er en god magt, en god guddom og en vond magt, der kæmper mod hverandre, og kanskje også idéer om en form for evig liv og opstandelse efter døden. Og det er muligt, altså det er virkelig muligt, at der har været en form for teologisk idehistorisk påvirkning fra Perserriket og ind i jødedommen, men vi ved det simpelthen ikke, og den form for idehistorisk påvirkning er utrolig vanskelig at påvise sådan helt præcist. Så det jeg vil sige, i den aktuelle sådan nutidige forskning, nu her i 2020-årene, der tror jeg, de fleste vil sige, det er en mulighed, vi ved det ikke, vi kommer formodentlig aldrig til at kunne bevise, om det er rigtigt eller ej, men det vi kan sige, det er, at når vi kommer ned i hellenistisk jødedom og ser på nogle af de tekster, der bliver skrevet i den periode, altså fra 333 før vores tidsregninger frem, der begynder de her idéer om evigt liv, opstandelse og straf eller belønning efter døden og dukke op først i nogle få tekster, hist og pist, og så mere og mere. Er det nødvendig, tenker du, å begrunne utviklingen i retning av et dualistisk dødsrike med moralsk dom? Er det nødvendig å forklare det med en ytre påvirkning? Nej, jeg tror ikke det. Altså, der er... Jeg tror faktisk ikke, vi trænger at finde den her ydre påvirkning. Og altså man kan sige, det som mange religiøse systemer gør, det er jo, at de undergår sådan nogle store bølger, eller sådan pendelbevægelser, hvor altså at nogle gange så kommer der mere fokus på det moralske aspekt, nogle gange kommer der mere fokus på guddommeligdom og retfærdighed, nogle gange kommer der mere fokus på personlig fromhed og inderlighed og det sådan spirituelle, og så nogle gange så svinger pendlet lidt i den modsatte retning igen, så kan det være, at man slapper lidt af på nogle af de aspekter igen, og sådan er det ofte med flere store religioner, at de undergår de her sådan lidt, man kan næsten kalde dem trends eller tendenser, og der kunne man godt argumentere for, at det der sker i hellenistisk jødedom og senere op i kristendommen og med altså
indførsel af apokalyptisk tankegang og eskatologi, altså det her med et større fokus på det, som skal ske i de sidste tider, og på den andre side af de sidste tider, større fokus på det moralske, det etiske aspekt i religionen, større fokus på dom, belønning og straf, og større fokus på det, man kunne kalde personlig fromhed, hvor religionen på en måde bliver lidt mere inderlig, og der er relativt set mindre fokuseret på rituel praksis. Altså der kommer kanskje et lidt ændret fokus på at tænke ret, snarere end at gøre ret i religiøs forstand. At man kan sagtens forstå den religionshistoriske udvikling, der sker både inden for jødedom og kristendom, inden for denne her religiøse trend-tendens eller bølgetendens, så vi trænger egentlig ikke ekstern påvirkning eller import af idéer udefra for at kunne skønne det, der sker i jødedommen på det her tidspunkt. Du nævnte ordet apokalyptiske tekster. Ja. Hvad går de ud på egentlig? Ja, altså der er vi også inde i en særlig litterær genre, som netop også udtrykker nogle bestemte religiøse idéer. Og altså inden for det gamle testamente, der findes der faktisk ikke så vældig mye apokalyptik. Vi har egentlig bare Danielsbogen, som kan siges at være et apokalyptisk skrift. Men så, hvis vi ser ud over det gamle testamente og ser på de skrifter, der ellers bliver produceret i den hellenistiske jødedom og i tidlig kristendom, der findes der ganske mange, for eksempel Enoks bog, mange eller flere af de tekster, vi finder blandt Dødehavsskrifterne og altså de her tekster, der blev fundet nær Dødehavet i Qumran. Altså der ser vi de her idéer om altså udvalgte individer, der får et syn eller en vision, så på den måde så er apokalyptikken beslægtet med profetlitteraturen i Gamle Testamente, og hvor de her modtagere af et syn ofte bliver taget ud på en eller anden form for rejse, enten for at se kosmos eller dødsriget eller begge dele, og der får oplyst altså særlig information om verdens indretning, om de sidste tider, om hvad som skal ske i etterlivet og så videre. Og ja, altså det passer jo vældig godt med det her skifte, der nok sker med at være mere fokuseret på det hinsides og på denne her personlige fromhed, og hvordan den kan føre til, at man får en retfærdigdom. I apokalyptikken og i eskatologien, så er det jo sådan at verden skal gå under. Det har vel ikke været der fra begyndelsen av i 5. Mosebok og så videre? Nej, det har du helt ret i, og det er utrolig interessant, at vi netop, altså vi trænger, at verden ødelægges eller forsvinder på en eller anden måde, og det er ligesom om, at man kan næsten se på det som en form for totrinsraket, fordi i det gamle testamente, og særligt i profetlitteraturen, der har vi en idé om, at der kommer en dag, og den bliver så kaldt lidt ulike ting i hver forskellig tekst, men det kan være Jahves vredesdag, eller Jahves sinnesdag, eller det kan være den dag, hvor Herren kommer, eller den dag, hvor dommen kommer, eller så videre. Så der er ligesom allerede i profetlitteraturen, som ikke er apokalyptisk, der har vi den her idé om, at der kommer en dag, og der skal altså ske forandringer. Der skal de, som har handlet ret og været retfærdige, de skal blive løftet op til ære og værdighed, og de, som har været vonde og syndige, de skal straffes. Men en vigtig detalje er jo, at her, der er der tale om en særlig dag, som ligesom sker på denne side af verden. Altså, at det ikke er noget hinsides, men en dag, der kommer i vores liv, altså i vores vanlige historie, så at sige. Og så sker der ligesom en udvikling i det, vi kommer ind i den apokalyptiske litteratur, hvor denne her dag, hvor alting bliver forandret, hvor alting bliver snudt op og ned, den kommer altså til at markere verdens ende, så at sige. Og med den verden, som vi kender, med dens ende, der kommer der også begyndelsen på en ny verden, hvor, ja, og man frister til at sige en bedre verden, hvor netop de retfærdige skal få deres belønning, og de vonde skal få deres straf.
Og da kommer vi også ind på Messias. Hvem Messias i jødisk tro egentlig? Jamen han har lidt personlighedsspaltning. Han er mange forskellige ting. Og der har vi en lignende udvikling i virkeligheden, hvor man kan sige, at først kunne vi selvfølgelig begynde med at sige, hvad betyder Messias i det hele taget? Og på hebraisk, der er Meshiach, han er den salvede. Og i det gamle testamente, hvor vi altså først får referencer til en Meshiach, eller til Herrens salvede, jamen der kan den salvede være kongen. Altså i det kongen, han bliver konge, der bliver han salvet med olie på hovedet. Det kan også være en ypperste præst. Ypperstepræsten og præsterne bliver salvet med den hellige salvingsolie, i det de går ind og begynder at tjene som præster i Jahves helligdom. Det kan også i nogle tilfælde være en profet, og så kan det også nogle gange bare være en person, der har fået en særlig æresbevisning. Altså for eksempel i salme 23, der har du salmisten, som tilsyneladende ikke er nogen særlig person, hverken konge, profet eller præst, men han beskriver, hvordan Gud Jahve salver hans hoved med olie. Så hvis du ønsker at ære nogen og vise dem særlig positiv opmærksomhed, der kan du salve hovedet deres med olie. Men i denne her messianisme, eller messias-tankegangen, i det den udvikler sig op igennem historien, der bliver messias-skikkelsen særligt knyttet til kongerollen og til præsterollen. Og der, i det vi kommer ned i hellenistisk tid, der ser vi, at der inden for jødedommen udvikler sig forskellige messias-idéer om, at messias enten er en konge, der skal komme og gøre alting ret for folket sit, eller en præst, der skal komme og gøre alting ret for folket sit. Nogle gange så kan Messias endda være en form for dynamisk duo, altså hvor det både er en præst og en konge, der i fællesskab skal samarbejde om at gøre alting ret. Og i de tidligere tekster, der er det helt tydeligt, at de her Messias forventninger og denne her Messias skikkelse, som skal komme, at det er alt sammen noget, som skal ske på denne side, så at sige. Så præcis ligesom med den her dark, der skal komme, som vi talte om for lidt siden, der er Messias også en, der skal komme, altså på denne side af historien, og fikse verden, mens vi lever i den. Så det, at Messias kommer og gør alting ret, forudsætter ikke verdens ende. Og så sker der en udvikling i denne her Messias forventning, altså det her håb på Messias, hvor man da i stigende grad begynder at vente på en Messias, der skal komme på den andre side af verdens undergang, på den andre side af, at verden har gået under og har blevet ny. Og der passer kristendommen og kristendommens forventninger til Jesus som Kristus jo perfekt netop ind i det, altså denne her Messias forventning om en Herrens salvede, der skal komme og gøre alting ret for de retfærdige på den andre side af jordens undergang, så at sige. Og der ser vi jo også nogle virkelig interessante tendenser i Det Nye Testamente, hvor man kan sige, at altså disciplene, som jo i udstrakt grad er jøder og er godt kendt med Det Gamle Testamente, de har jo nok en på mange måder vældig sådan klassisk eller for tiden karakteristisk Messias forventning, nemlig at Messias er en kongeskikkelse, som skal komme enten på denne side af verdens undergang eller på den andre side, og gøre alting godt for det udvalgte folk. Og så er det jo, at Jesus i Det Nye Testamente med den måde hans historie udvikler sig på, jo på mange måder ikke lever op til den Messias forventning om, at det skal være en konge, der kommer i herlighed og magt og ære og så videre. At den virkelighed, som udspiller sig i Jesus biografien, som den bliver fortalt, den er jo en ganske anden. Så der er en virkelig interessant spænding mellem denne her klassiske old school Messias forventning, det som folk de går og håber på og har lært, at de skal håbe på, og så det de faktisk får med Jesus i Det Nye Testamente. Så det er utrolig interessant at se, hvordan der er sådan
næsten konstant forventningsafstemning i samtalerne mellem Jesus og disciplene i evangelierne, særligt i de synoptiske evangelier, Matthæus, Markus og Lukas, hvor de sådan hele tiden stiller spørgsmål, disciplene til Jesus, der afslører, at de i virkeligheden havde tænkt sig noget lidt andet, men det de fik, det var han. Jesajas, han er jo overbevist om, at Kyros er Messias. Det er vel ikke sikkert, at Kyros vidste. Jeg tror, Kyros har blivet utrolig overrasket, hvis han nogensinde har hørt det. Men Kyros er jo perserkongen, og Kyros har svært god presse i det gamle testamente, i Jesaja-bogen kapitel 40, fordi han netop er den persiske konge, som erobrer Babylon, og i det gamle testamente kan man læse om, hvordan dele af folket har blivet taget i fangenskab i Babylon, altså ført bort fra Jerusalem og Juda i Palæstina, og blevet ført over til Babylon i det, der kaldes eksilet i Babylon. Og i det Babylon, der falder til perserne der i 539, så er det, at Kyros han giver tilladelse til, at folket kan vende tilbage, altså eksilet bliver afsluttet. Og lidt senere også at templet i Jerusalem, som blev ødelagt, da byen faldt, at det også kan blive bygget op igen. Altså det er jo bare gode, positive udviklinger for de, som kom fra Juda oprindeligt. Og derfor får Kyros så utrolig god omtale i Jesaja-bogen der i kapitel 40, og der bliver han simpelthen hædret som den eneste ikke-israelitiske konge nogensinde, men netop at blive kaldt for Jahves salvede, altså Jahves Meshiach. Og igen, der er det jo brugen af Meshiach i den ikke-apokalyptiske version, altså som en konge, en jordisk konge, der kommer og træder ind i historien, og på Guds befaling, genopretter tingenes tilstand for de retfærdige. Nettopp, så da håper jo Jesajas og hans publikum at nå må det være over med prøvelsene. Men det var det jo ikke. Du nevnte fallet i 70, da blir jo Jerusalem ødelagt av romerne. Og rundt denne perioden så har vi også før og etter ulike sekter som egentlig har mistet litt sånn tålmodigheten med hele Mosebøkene. Du har for eksempel fariseerne, som mener at man kan gjenfødes og leve et godt liv, og så kan man, hvordan går det? De kan bli frelst, ikke sant? Gjennom sine gode gjerninger. Det er et godt spørgsmål. Igen er det lidt vanskeligt med de her grupperinger inden for hellenistisk og romersk jødedom, som farisæerne og sadukæerne osv., fordi vi hører aldrig rigtigt fra de selv. Altså vi hører de omtalt som typisk som særligt farisæerne og sadukæerne. De er jo nogle af de her grupper, som vi møder på i det nye testamente, som er de, der ofte udfordrer Jesus, når han står og taler med disciplene sine, eller står og lærer folkemængden om et eller andet, typisk fordi de har bedt ham om det. Der dukker der en gruppe farisæer eller sadukæer op og udfordrer ham, og ligesom er uenige. Så de bliver ofte brugt af forfatterne i det nye testamente, som sådan lidt sådan en stereotypisk teologisk modstander på en måde, ikke, for at få Jesu og hans lærer til at stå frem i et bedre lys. Så om det nye testamente siger, at farisæerne og sadukæerne mente, hvis der var grupper i den hellenistiske og romerske jødedom, som faktisk identificerede sig selv som farisæer og sadukæer, om det, der står i det nye testamente, at de mente, faktisk var det, de mente, det ved vi simpelthen ikke. Og det igen, altså som jeg også talte for om lidt tidligere, altså det her med de her vældig polemiske tekster, religiøse tekster, som vi har fra oldtiden, altså denne her måde at genfortælle deres teologiske og politiske modstanderes religiøse argumentation på, den er ikke altid 100% pålidelig, og det kender vi jo godt igen også fra moderne politisk diskurs og polemik, at det som en politiker siger, at hans modstandere siger, det er ikke altid det, som hans modstandere faktisk siger. Altså vi mennesker har altid haft en tendens til at male modstanderne vore op i vældig, vældig krasse farver, ikke sandt? Og så har vi jo selvfølgelig den hellenistiske, eller
romersk-jødiske historiker Josephus, som også skriver lidt om disse grupper, men dog uden at være medlem af nogle af disse grupper selv. Så det er lidt usikkert, hvad de egentlig har ment, men noget af det, som er karakteristisk for sadukærerne i de beskrivelser, vi har af det er, at de afviser opstandelsen. Og det er jo interessant i sig selv, nu hvor vi er interesseret i det her med dødsrige og etterliv og så videre, fordi hvis det i det første århundrede efter vores tidsregning har været relevant at nævne, at gruppen, som man kalder sadukærerne inden for jødedommen, har en afvikende opfattelse i forhold til opstandelse og evig liv, så kunne det jo godt give en pejling eller en indikering af, at der på det her tidspunkt har været gængse opfattelser af opstandelse og evig liv, som flertallet kanskje har haft, og hvor sadukærerne der har skilt sig ud. Så det, at man vælger det som en... Altså, altid må vi tage det med et gran salt, men det, at man vælger sadukærernes opstandelse skepsis som noget, der karakteriserer de som gruppe, det er interessant i sig selv, fordi det siger os noget om, at nu er vi pludselig i en historisk-teologisk kontekst, hvor opstandelsestro er en greje. Og det var det ikke for bare et par århundreder siden. Det er veldig, veldig interessant, og så har du essenerne, ikke sant? Du nevnte dødehavsrullene fra Qumran, og essenerne blir jo også så vidt omtalt hos Josephus, men noen av de tekstene de hadde tatt vare på var jo nettopp Enoks bok, Ja. som jo er en ganske annerledes bok enn resten av de gamle hebraiske tekstene. Kan du fortelle litt om hva Enoks bok egentlig handler om? Ja, altså nu med forbehold for, at nu begynder vi sådan bitte lidt at bevæge os lidt uden for mit ekspertområde, fordi der kommer vi op i en historisk udgave af jødedommen, der er lidt senere end Gamle Testamente, og det er jo Gamle Testamente, hvor jeg har bedst hjemme, så at sige, men altså Enoksboken er vældig omfattende litteratur, altså den er på langt over 60 kapitler, tror jeg, i de mest omfattende udgaver. Den tager udgangspunkt i Enok, som vi hører om i første Mosebog. I nogle af de allerførste kapitler i første Mosebog, der bliver han nævnt som en person, der i stamtavlerne, jeg mener det er kapitel 4 i første Mosebog, der bliver han nævnt i stamtavlerne, og fordi han ligesom mangler en slutdato, så at sige, det bliver ikke sådan vældig klart, om han dør eller ikke. I den her korte omtale af han, der bliver han der plukket op af de her forfattere i hellenistisk romersk tid, og bliver der gjort til denne her særlige person, som modtager adskillige syner fra Gud og bliver taget ud på himmelrejser sammen med en engel, hvor han oplever alt, jeg har lyst til at sige alt muligt bogstaveligt talt mellem himmel og jord, altså hvor han blandt andet møder kæmperne eller vogterne, som sidder spærret inde i en hule. Og her har vi igen en reference fra en fortælling i første Mosebog kapitel 6, altså ret før storflommen og beretningen om syndfloden og Noah, der hører vi om, at gudsønnerne, altså en eller anden form for underguder, de stiger ned på jorden og får barn med de menneskelige kvinder, fordi de synes, de menneskelige kvinder er så vakre. Og de barn, der kommer ud af denne her forening mellem Guds sønner og menneskekvinder, som på en eller anden måde er altså grænseoverskridende, fordi den blander to arter, så at sige. Den blander det guddommelige og det menneskelige, og derved så kommer der de her sådan lidt
grænseoverskridende barn, nemlig de her kæmper, som er store og som lever alt for længe, og som på en eller anden måde bare overskriger de kategorier, der findes i verden, og som bør være i verden. Og der står ikke mye mere om det, end det i første Mosebog kapitel 6. Det er bare de første 4 vers i kapitel 6. Men den her fortælling om de her kæmper, eller vogterne, som de der bliver kaldt i Enoksbogen, den bliver så plukket op og igen foldet ud, så vi hører om vogterne, som har forsøgt at gøre oprør mod Gud, og som bliver straffet og kastet ned fra himlen, og som der bliver spærret inde i en hule og skal sidde der i enten meget lang tid eller evig tid, og hvordan Enok, der blandt andet bliver taget ud på en rejse og møder han, som er leder for vogterne, og hører historien fortalt fra hans synspunkt osv. Så Enoksbogen er altså en helt vild sådan rejse rundt i et sådan dramatisk, mytologisk univers med guder, kæmper, monstre og engle, og hvor Enok undervejs på denne her rejse, der også får information om, hvordan verden er indrettet, og hvordan evigheden er indrettet, og hvad der skal ske med mennesker, både før og efter døden. Og en av de han prater med er jo Azazel. Ja. Ikke sant? Og Azazel er jo også nevnt i, jeg husker ikke hvem av Mosebøkene der er han ørkensdemon som mottar syndebukken. Det er 3. Mosebok kapitel 16. Men Azazel, han spiller jo en veldig beskjeden rolle i det gamle testamentet, men en ganske stor rolle i Enoks bok. Ja. Er det da grunn til å anta at det har vært en muntlig fortellertradisjon om disse fallende englene? Altså et eller annet sted må jo Enok ha fått dette fra, eller de som fortalte om Enok? Ja, enten har de det, eller også så har de bare været kæmpe kreative. Og det er jo altså det, som virkelig kendetegner mye af den litteratur, vi ser her i hellenistisk og romersk jødedom, at det er fantastisk litteratur. Altså den er mangfoldig, den er kreativ, den er dynamisk, og den har netop som karakteristika det her med, at de tekster, der bliver produceret på de her tidspunkt, der er det svært vigtigt, for det er ganske tydeligt, at det er svært vigtigt, fordi at skrive sig ind i det allerede eksisterende bibelske litterære univers. Så de plukker op navne, som er kendt fra for eksempel første Mosebog eller 3. Mosebog, og de kanaliserer deres egen fortælling ind i handlingsforløb, som også er kendt fra de bibelske fortællinger, og samtidig så går de også næsten helt amok med at fylde på med informationer og detaljer og action og mytologi og kosmologi og så videre. Så det er jo ikke umuligt, at der har eksisteret mundtlige traditioner, der har været i omløb, og som har altså i tillæg til bibelteksten har givet inspiration til nogle af de her hellenistiske jødiske tekster. Men jeg tænker, at det er lige fuldt muligt, at forfatterne bare har været utrolig opfindsomme og kreative, og kanskje har været en del af en gruppe af teologiske tænkere og forfattere, som i fællesskab har udviklet de her tekster med stor kreativitet og opfindsomhed, og jo også med stor skrivelyst, fordi de skriver virkelig mye. De skriver mye, og de skriver langt, og de skriver omfattende osv. Så altså, vi må bare sige, når vi ser altså både på de hellenistiske jødiske tekster, vi har bevaret blandt dødehavsrullerne og også udenfor, altså nogle af de tekster, som kaldes for apokryferne og pseudepigraferne i dag, altså de, som ikke er med i vores udgave af det gamle testamente, der vil vi bare sige, at der er virkelig en utrolig både teologisk og litterær kreativitet og dynamik, så igen, altså lidt for at gå tilbage, som vi talte om før, altså egentlig så trænger vi kanskje ikke at forklare det fænomen, som disse teksterne er, med input fra en tredje tradition, som vi ikke kender, for eksempel en mundtlig tradition. Jeg tror helt og fuldt på, at de her utrolig dygtige, kreative forfattere har været i stand til at komponere disse tekster selv, og kanskje bare har gjort det, altså bare har skrevet og videreudviklet på de her tanker og idéer. Altså det må man sige, at den hellenistiske jødedom, når det kommer til
teologisk litterær opfindsomhed, jamen, altså man skal lede længe efter at finde en historisk periode, der kan måle sig med den i både produktionsvolumen, men også idévolumen på en måde. For 100 år siden så ville man jo sagt at dette er nært beslektet med Hesiods teogoni og gigantomakien, og at her har det vært en påvirkning. Ja. Men den måten å tenke på har man forlatt i forskningen i dag. I højere grad, ja. Det vil jeg sige. Altså, og det er jo helt rigtigt, at der er jo fællestræk, og det er jo bestemt heller ikke umuligt, at hellenistisk jødedom har fået påvirkning fra tekster fra Hellas, ligesom det egentlig heller ikke er umuligt, at forfattere i Hellas, for eksempel Hesiod, har kunnet få påvirkning fra Midtøsten, altså fra det bibelske område eller fra Mesopotamia. Altså, der har formodentlig været kulturudvikling frem og tilbage, men det er bare så utrolig vanskeligt at påvise, hvordan idéer rejser, og hvem der påvirker hvem. Men du har helt ret, at den måde, man tænkte på inden for bibel- og oldtidsforskning for 100 år siden, der var man langt mere tilbøjelig til at tænke i det, man kunne kalde monogenese. Altså mono, som betyder en, og genese, som er opståen. At en idé, den opstår et sted, og så spreder den sig. Og så det vil sige, at hvis man kunne se i oldtidslitteraturen, at der var identiske eller mønstre, idémønstre eller fortællemønstre, der lignede på hverandre, jamen der ville man gerne påvise, hvem som fik den idé, hvem som fortalte den fortælling først, og så hvordan den spredte sig til de andre, hvordan den smittede de andre, så at sige, med samme idé. Og der har man inden for religionshistorien og oldtidsforskningen nu i dag i langt højere grad været åben for det, man så kalder polygenese, altså at noget kan opstå mange steder og være likt på nogle områder og være forskellige på andre, men at vi ikke nødvendigvis trænger at forudsætte en direkte påvirkning, altså en direkte smittespredning af idéer fra en og så videre til den næste og så videre. Altså, når man skal prøve å forstå hva Enok forteller om, og for så vidt også skapelsesberetningen med disse kjempene som vandrer omkring på jorden og er grenseløse og gir menneskene kunnskap, og de har overnaturlige emner, og Gud gjør ende på dem med lynild og flom og så videre, så har jo ganske mange også i våre dager slengt seg på og sagt at ja, men dette er ikke kreativt, dette er ekte. Og det står om vesener fra det ytre rum. Det liker jeg veldig godt. Jamen det minder jo lidt om det, som også har sket inden for egyptologien. Altså for eksempel med, altså når man har været sådan helt paf og målløs over, hvor fantastisk veludviklet teknologi de gamle egyptere har haft, for eksempel når de konstruerede pyramiderne. Altså pyramiderne, de er vel i rundetal 4.500 år gamle, og vi ved fortsat dårligt nok, hvordan det faktisk var teknisk muligt med datidens byggeteknikker og bygge pyramiderne, den store Keopspyramiden og så videre. Og der ser man jo lidt samme tankemønster på en måde, eller samme form for rationale, at hvis der er noget i fortiden, vi ikke skønner, eller ikke har fuldstændig forståelse for, jamen der kan det i hvert fald for nogen give mening at forklare det med rumvæsener. Altså jeg ved ikke. Jeg er så sjældent. Jeg tror ikke på rumvæsener. Det er jo også andre som har påpekt at disse spektakulære visionene hos profetene må ha vært inspirert av rusmidler. Ja, og altså det er jo fuldt muligt. Vi ved jo, at der fandtes profeter
altså Midtøstens kultur i oldtiden. Altså de fylder jo ganske mye i teksterne til det gamle testamente, og de dukker også op i teksterne i Mesopotamia, både i oldassyrisk og nyassyrisk tid, så altså både i bronzealder og jernalder i Mesopotamia, der har vi referencer til folk, som har fungeret som profeter, som har modtaget syner eller orakler fra guderne, og har givet de videre i forhold til konkrete situationer. Og vi ved ikke så mye om, hvad de konkrete sådan rituelle praksiser har været rundt profeternes virke, men vi ved, at en profet har været en sådan sociohistorisk rolle, man har kunnet have, og den blev forbundet med det her med at enten modtage visioner eller syner i drømme, eller bare som man stod og gik. Og det er bestemt ikke utænkeligt, at der har været en forventning til, at en profet har skullet opføre sig på en bestemt måde, måske performe i en eller anden form for trancetilstand, eller altså sådan igen noget, som er ud over det vanlige, og af andre ville kunne opfattes som grænseoverskridende, netop fordi profeten jo i kraft af at være et menneske, der modtager information fra gudernes verden, jo netop i sig selv er grænseoverskridende. Og der er det fuldt muligt, at profeter har benyttet sig af en eller anden form for euforiserende stoffer, for at kunne opnå den her trancetilstand. Vi ved det ikke, men man kan sagtens forestille sig det. Altså jeg vil aldrig kunne bevise det, tror jeg, fordi den type materiale findes ikke, men jeg vil heller ikke afvise det. Absolut ikke. Men vi har jo tusindvis af rusmisbrukere i Oslo, men ingen profeter. Nej, rigtigt. Vi kan ikke snakke om underverden uten å snakke om Satan. Han dukker vel første gang opp ved navns nevnelse i nettopp Jobs bok, gjør han ikke? Han gjør jo det, ja. I begyndelsen til Jobs boken, hvor han netop bliver introduceret som en af Guds sønnerne. Og Satan på hebraisk, det betyder modstanderen. Og altså er vel nærmest sådan en form for anklager eller modstander, lidt som man kunne have det i en retssag. Og den scene, der bliver skitseret i begyndelsen til Jobs bog, det er, at Gud han sidder og holder hof, som den overgud han er, og der kommer Guds sønnerne op og aflægger rapport, og der er Satan eller modstanderen, som en af Guds sønnerne, han kommer op og aflægger rapport til Jahve om sine rejser på jorden. Og så er det, at Jahve, han kan ikke sådan helt holde sig tilbage. Han må skryte lidt over for Satan, og han siger, har du set min tjener Job? Altså, der findes ingen som han, som er så retfærdig på jorden. Er han ikke fantastisk? Og så bliver Satan tydeligvis sådan lidt provoceret. Og så siger han, ja, men du har jo også bare givet ham alt. Altså, du har jo aldrig givet ham andet godt og velsignet han, og han har rigdommer og barn, og jeg ved ikke hvad, god helse. Har du nogensinde forsøgt at tage lidt fra ham igen, og så se, hvordan han reagerer? Og der er det jo så, at hele den her, sådan lidt, det her lidt grusomme væddemål på en måde, som danner rammen for Jobs bogen, der går i gang, fordi der giver Jahve i første omgang Satan lov til at tage bort Jobs ejendele, inklusive barnene hans, fordi det er jo en god gammeltestamentlig idé, at barn er forældrenes ejendom. Og det er så det første, der sker jo, at Job han mister stort set al sin rigdom, og sine barn, de dør. Men i første runde har Satan ikke lov til at røre ved Jobs krop. Han selv må han ikke røre. Og der er efter den her første forfærdelige runde, hvor Job han mister alt, der er det, at han svarer med, Herren giver, Herren tager, Herrens navn vær priset.
Så han tager det altså rigtig pænt, må man sige. Og så er det, at Shatan og Yahweh, de har endnu en samtale, hvor Shatan der nærmest får overtalt Yahweh til, at nu skal han også have lov til at røre ved Jobs krop. Og der er det, at Job bliver plakket med sygdomme og bylder og så videre. Så det er på en eller anden måde, så er rammefortællingen rundt Jobs bogen, det er jo det her væddemål mellem modstanderen Shatan og Yahweh, for at se, hvem der har ret. Er det Yahweh, der har ret i, at Job han er absolut retfærdig? Eller er det Shatan, der har ret i, at selv den mest retfærdige person kan skubbes ud over kanten, hvis bare man piner og plager ham nok? Men Satan er ikke den samme som slangen i paradis? Nej, det er han ikke. Altså den kobling bliver jo gjort senere, når vi kommer op i Det Nye Testamente. Der bliver altså slangen i paradis, som jo også er en udfordrer og en modstander, der på en måde opfører sig lidt som Shatan gør i Jobs bogen. Altså det her med at, jeg ved ikke om det også findes på norsk det udtryk, men at stikke en kæp i hjulet, altså at smide sand i maskineriet. Altså inden for religionshistorien, der taler vi nogle gange om en trickster-skikkelse. Altså sådan en, der går imod gudernes plan, som forpurer den overordnede plan. Inden for græsk mytologi, der har vi jo Prometheus, titanen Prometheus, som også er et vældig godt eksempel på en trickster. Inden for nordisk mytologi, der har vi Loke, som jo også er en trickster, der også bare går og skaber bråk og ballade, fordi han synes, det er gøy. Og der kan man sige, at Shatan i Jobs bogen og slangen i første Mosebog kapitel 2 og 3 i fortællingen om Edens have, de er jo begge to trickster-skikkelser, der ligesom forstyrrer Guds plan og udfordrer Guds plan. Men de er ikke den samme, og de er egentlig heller ikke vundet. Altså i bedste fald så er de bare voldsomt irriterende og provocerende, men de er jo egentlig ikke vundet. Så der er det først, når vi kommer op i den tidlige kristne brug eller reception af det gamle testamente, at vi får en kobling mellem slangen og Shatan, og hvor det bliver til, ja, jo den vi vil kalde djævlen i dag, altså denne her vunde modstander, der forsøger at kæmpe imod Gud og bringe mennesket til fald. Men du har jo også Leviathan, ikke sant? Han nevnes vel også i Jobs bok, og Behemoth og så videre. Ja. Og det også blir jo dratt inn i denne djevelskikkelsen hos Johannes for eksempel i åpenbaringen. Ja, altså som jo er et andet rigtig godt eksempel netop på en apokalyptisk tekst, Johannes åbenbaring. Men ja, og der må man sige, der sker der virkelig også noget både for Leviathan og Behemoth, fordi når vi møder de i for eksempel i Jobs bogen eller i salme 104, der er de jo bare søuhyrer. Altså de er også bare Guds skabninger, men en lidt alternativ dyreart, nemlig det her havmonster eller søuhyre. Og særligt hvis man læser salme 104, så Leviathan, han er bare sådan en sød sødrage, der læker i vandet. Så når vi får Johannes åpenbaring som en apokalyptisk tekst, så blir alle disse modstanderne, utfordrerne til Gud, de blir en absolutt ond kraft i en slags dualisme. Men det er vel ikke helt dualistisk heller, fordi Gud er jo sterkest hele tiden. Ja, det har du ret i. Og der kan man spørge sig selv, om vi inden for kristendommen i det hele taget nogensinde har 100% ren dualisme, fordi Gud jo netop altid er den stærkeste part. Man kan vel også sige, at netop på det punkt, der er kristendommen et partsindlæg, ikke sandt? Fordi det er jo de, som har skrevet de tekster, det er jo de, som er på Guds side. Så ja, det har du ret i. Når vi taler om dualisme på den måde, der er det vel egentlig ganske sjældent, at parterne er likestillet. Altså det bliver jo ofte fremstillet sådan, at inden for en dualisme, jamen der er djævelen, eller den vonde, er en stærk og en alvorlig og en farlig modstander, som man må vare sig imod og beskytte sig imod og tage vældig på alvor. Men samtidig så ligger det jo også i hele
religionens rammeværk og budskab på en måde, at den anden part i kampen, Gud, han er nu engang den stærkeste. Og så gjør jo på mange måter de kristne valget veldig lett, ikke sant? At det blir at det du har å gjøre er at du skal tro at Jesus er frelseren, og tro på det han sier, og gjøre så godt du kan. Ja. Mens i jødedommen så er det jo veldig sånn, du kan aldri gjøre det godt nok, ikke sant? For Gud, alle dør til slutt uansett, og Gud er aldri fornøyd. Så der har de liksom ikke noe sånn ondskapsbegrep, sånn som jeg leser det gamle testamentet. Nej, ikke på samme måde, og kanskje sådan en fin, hvad skal vi sige, pragmatisk selverkendelse på en måde, at vi alle begrænser det. Så det bedste vi kan gøre, nu vender jeg tilbage til forkynderen, jeg liker ham så godt, det er at spise og drikke og leve livet så godt som vi nu kan. så siger også predikerne, forkynneren, at det bedste ville vært å aldri vært født. Ja, han siger jo også det af til, og det er når han bliver vældig frustreret. Men han, altså, forkynderen, han har jo fået sådan lidt et ry for at være utrolig depri, altså virkelig depar. Men man må altså læse hele forkynderens bog, fordi der er jo også vældig mye livsglæde og taknemmelighed og sådan ren og skær forundring over, hvor fin verden egentlig også er, og så videre. Og så er der også de der vældig, vældig deprimerede sentenser. Så han er sammensat, ligesom at verden og livet og det at være et menneske i live også er sammensat og bitter sødt og så videre. Så man må læse hele forkynderen. Ellers så gør man ham uret. Man har jo litt av den samme tankegangen rundt menneskelivet i arkaisk gresk diktning. Ja. Ikke sant? At man tenker at mennesket er lite og usselt og lever korte liv, mens gudene er udødelige og vakre. Ja. Og en god død er det beste man kan håpe på. Absolut. Men så får man Platon da, som plutselig sier at nei, egentlig så er livet her på jorda, det er egentlig ingenting å snakke om der. Sjelen skal leve evig. Ja. Og det, uten at man trenger å si at det smitter over i jødisk tenkning, så er jo det et felles trekk med sein jødisk tenkning og gresk filosofi. Ja, og det er utrolig interessant, altså, og der altså igen det her med, hvor kommer idéerne fra, hvem smitter af på hvem, altså det er utrolig vanskeligt at sige, men det er utrolig interessant, at vi netop ser denne her religionshistoriske udvikling, som er ganske lik i to områder, to religiøse traditioner i Middelhavsområdet. Og vi ser det jo også på andre områder. Altså bare lige for at runde af på det første, så kan man sige kanskje, at det igen har lidt at gøre med de her tendenser og trender, som vi ser i religiøse traditioner, at noget af den samme trend, som rammer jødedommen i hellenistisk tid, kanskje den også har ramt klassisk græsk religion på Platons tid. Altså igen i ældre forskning, blandt andet med den tyske forsker, som hed Karl Jaspers, som skrev i midten af det 20. århundrede, der talte man om aksetid, altså at Axentide eller actual age på engelsk, men altså hvor Jaspers han mente, at han kunne påvise aksetiden både i jødisk kristen religion, lidt senere i islam og også i indisk religion, at man fik, at hver religion i sin udvikling nåede det her punkt, hvor man netop blev mere interesseret i det moralske, i det den personlige fromhed, det etiske, det inderlige og så videre. Så kanskje det er sådan en eller anden stor bølge eller tendens. Samtidig så må man sige, at
altså religionen i det gamle Hellas og i det gamle testamente har også lignet på hverandre, også tidligere end hellenistisk tid. Altså nu talte vi om fortællingen om Samuels spøgelse, som bliver hentet op og udspurgt der i 1. Samuels bog, kapitel 28. Der har vi jo faktisk fra det gamle Hellas en utrolig lig fortælling i Odysseen, altså Homers Odysseen, hvor helten Odysseus, han skal rejse hjem, og de som kender Odysseen og fortællingen der, de ved, at det tager vældig, vældig lang tid, før han kommer sig hjem til sin kone på Ithaka. Men på vejen, der altså hvor han rejser hjem fra krigen i Troja, som nu er slut, og så hjem mod Ithaka, der skal han lægge vejen forbi dødsriget, altså Hades i det gamle Hellas. Og der har vi altså den her fortælling om dødsriget som det her sted, hvor de dødes ånder går rundt, og det er sådan lidt et glemselssted, at de kender ikke rigtig hver andre igen, de ligner ikke rigtig på sig selv, men det er muligt at tale med de, ligesom det er muligt at tale med Samuels spøgelse i 1. Samuels bog, kapitel 28. Og det man må gøre, det er, at man må ofre et dyr, og så lade de døde komme hen og drikke af blodet fra offerdyret. Og der er det ligesom om, at de bliver vakt lidt til live igen, og får sådan deres gamle identitet og karakter igen fra da de var i live, og det er muligt for de pludselig at huske lidt igen, og der også at kunne svare på spørgsmål, som de levende ønsker at stille osv. Så altså selvfølgelig også mange forskelle på fortællingen om Samuels spøgelse og så fortællingen her fra Odysseen, men også ganske mange altså ligheder og sådan like idéer om netop hvad de dødes eksistens i dødsriget er, og hvordan det er muligt at interagere med de og så videre. Så jeg tror vi må sige, at i Middelhavsområdet i oldtiden, altså der har været like idéer og strømninger og tendenser sådan lidt på kryds og tværs, og hvor mye de så faktisk direkte har påvirket hverandre, det er vanskeligt at sige. Men hvad med Mesopotamia da? Ja, jamen der vil jeg sige, det er egentlig samme sak. Altså, og Mesopotamia er jo altså simpelthen så spændende. Altså både deres historie, religionshistorie er jo helt fantastisk. Også helt fantastisk lang. Altså når vi taler om mesopotamiske tekster, jamen der er det jo altså helt tilbage fra det 3. årtusind før vores tidsregning, og så op altså ja, i jernalderen og op mod altså de sidste århundrede før vores tidsregning. Så i runde tal, så er det jo de 3000 år før år 0, der er Mesopotamiens historie. Så det vil selvfølgelig også sige, at der er utrolig mye udvikling og forandring i løbet af de 3000 år. Så det, som er sandt i det andre årtusind, det er kanskje ikke sandt i det første og så videre. Men med forbehold for det, jamen, altså der har vi i Mesopotamien en forestilling om dødsriget, som på mange måder er utrolig lig det, vi ser i Gamle Testamente. Altså dødsriget er et sted, som er lidt mørkt, det er lidt støvete, det ligger nede. Hvis du skal dreje til dødsriget, der må du dreje ned. Der er porter, der omkranser dødsriget. Der er en tekst fra Mesopotamia, som handler om gudinden Ishtars nedfart eller nedstigen til dødsriget, hvor hun drager ned til dødsriget og må tage af sig klæderne på vej derned. Så for hver dag hun drager ned, der må hun fjerne et skærf eller et smykke eller en klædning, sådan at når hun efter 7 dage er nået helt ned til dødsriget, der er hun naken. Og der begiver hun sig så ind gennem portene ind til de dødes by. Så der er jo ligheder absolut mellem det mesopotamiske dødsrige og det gamle testamentlige dødsrige eller Sheol. Samtidig så er der også nogle interessante forskelle. For eksempel, så vi talte om tidligere det her med, at der er en eller anden form for koncept overlap mellem dødsriget og graven. Det er der helt tydeligt også i Mesopotamia, men nogle af de tekster, vi har fra Mesopotamia, de giver et indtryk af, at de døde i graven, som også er dødsriget, i langt højere grad er afhængige af at få mat og pleje fra de levende.
Så der er nogle mesopotamiske tekster, der handler om sindte spøgelser, der kommer for at straffe og hjemsøge de levende, fordi de levende ikke har taget godt nok vare på de døde, og ikke har offret tilstrækkeligt med mad og drikke til de døde. Og det giver sådan en interessant indblik i, at for at livet, ja, det er lidt paradoksalt, men for at livet i dødsriget skal være tålelig og udholdelig for de døde, der må de levende fortsætte med at ofre drikofre og matofre til de, og hvis de ikke gør det, eller hvis de ikke ofre af tilstrækkelig høj kvalitet, jamen der bliver livet i dødsriget for de døde ekstra, eller tilværelsen i dødsriget, den bliver ekstra trist og grum, og den mat, der er i dødsriget, den er bitter og styg, så man er afhængig af at få ordentlig mat og pleje fra de levendes verden. Og hvis ikke man får det, der er det, man kan komme tilbage som et sinds spøgelse og hævne sig, indtil man får det, man har krav på. Så det er sådan en mye mere eksplicit forestilling i Mesopotamia, som vi ikke har helt på samme måde i det gamle testamente. Så der er både likheder og forskelle, helt sikkert. Men der har du jo også tanken om gudinnen som går ned, og så møter hun gudinnen i dødsriket, og hun har en mann, og det er jo et politistisk panteon. Ja. Det har vi jo ikke i det hele tatt i det gamle testamentet, eller? Nej, altså, nej, det har vi ikke. Nu må jeg ellers svare direkte på en gang skyld. Nej, det er helt rigtigt. I Mesopotamia, der har vi jo et fantastisk mangfoldig panteon af guder, ægtepar, og hvor netop som du siger, der er i Istars netfart til dødsriget, den her teksten, jamen der får vi altså en idé om, at samfundsforholdene i dødsriget, så at sige, er en ganske nøjagtig spejling af de samfundsforhold og konstellationer, som der findes i de levendes verden. Og nej, i det gamle testamente, der har vi jo ikke polyteisme, altså ikke et flergudesystem. Vi har i det gamle testamente det, som man kalder for monolatri, igen et låneord fra græsk, som kommer af mono, som betyder en, og latreo, som betyder at dyrke eller at tilbede. Så det vil altså sige ensidig gudstyrkelse eller ensidig tilbedelse, eksklusiv gudstyrkelse. Så i det gamle testamente, der har vi ikke monoteisme, fordi monoteisme, det er jo troen på, at der bare eksisterer en gud, som vi får senere i kristendom og jødedom og islam. Men i det gamle testamente, der har vi en insisteren på, at selvom der findes flere guder, altså de andre guder, Asherah og Baal og så videre, de findes, de er der, men man må ikke tilbede de, man må bare tilbede Jahve, og det er jo fordi, at det intenderede publikum, de intenderede læsere og modtagere af budskabet i det gamle testamente, det er jo Jahves udvalgte folk, Israel. Og israelitterne, de har altså blivet valgt af Jahve, og med den udvælgelse, der følger der vældig mange fine ting, fordi Jahve er mægtig og stærk, og han beskytter folket sit osv. Men der følger altså også regler og love og betingelser, og en af de allermest klare, tydelige regler, det er, at du må bare tilbede Jahve. Du må ikke have andre guder end mig. Så de andre guder, de eksisterer, men du må for enhver pris ikke tilbede de. Bare ignorere dem. Ja, lige præcis. Ja, nettopp. Bare kort, hvorfor tror du det er så stor forskjell på dødsriket, Sheol i 5. Mosebok, og det ganske brutale Gehenna i Markus evangeliet i det nye testamentet? Altså, det er jo vi trenger ikke kalle det en utvikling, men det er jo to helt forskjellige ting. Ja. Jamen, det er jo det. Altså, jeg, hvis man skal sige det sådan vældig enkelt, og så kan vi altid føje lidt detaljer til, hvis du synes, men hvis man skal sige det vældig enkelt, så er det nok fordi, at den helt grundlæggende forskellen på de to tekster og den måde, de opfatter verden på,
inklusiv det kosmiske og det mytologiske, det er, at i de gammeltestamentlige tekster, der får du løn som fortjent her i livet, men i for eksempel Markus og Matthæus, altså i de nytestamentlige tekster, jamen der får du løn som fortjent efter døden. Og det er vel det, der gør den helt store forskel, at der du er efter døden, der hvor mennesket befinder sig efter døden, det pludselig bliver enten et belønningssted eller et straffested. Og det er det bare ikke i de gamle testamentlige tekster. Og derfor der bliver dødsriget anderledes. Men det er ikke nok med at de er døde, disse fiendene. De skal jo pines veldig i evighet. Ja. Jamen det er tøft. det er beinhardt, og det er jo en sånn, du nevnte hevntørsten, hevnfantasiene i profetene. Ja. Og det er jo derfra han har i hvert fall noen av bildene sine. Ja. Jeg synes det er veldig fascinerende nettopp dette med helvete, at de kan liksom ikke gi slipp. Det må liksom være for alltid, og det må være det aller verste du kan tenke deg. Ja. Jamen jeg er helt enig med dig, det er interessant, og det er lidt ekstremt. Altså hævnfantasier har vi jo masse af i Gamle Testamente, både i profeterne, i salmerne, altså der er jo en hel kategori af salmerne, som kaldes for hævnsalmerne, hvor der er virkelig eksplicit vold. Men igen, altså det er jo alt sammen hævnfantasier, der ligesom skal ske i denne verden. Og man kan sige, for forfatteren til salmernes synspunkt, så hele fornøjelsen er vel på en måde, at han forestiller sig, at han får lov til at opleve, at fjenderne bliver banket sønder og sammen og bliver straffet og så videre for alt det, som de har udsat han for. Og så ser vi altså samme hævnfantasier, men jo sådan forstørret op mange gange, fordi det pludselig bliver et evighedsperspektiv og nærmest en kosmisk, overjordisk straf. Og altså, der er nogle sådan religionsteorier om den religionstype, man finder, når religioner har det, der kaldes for big gods, eller store guder, altså hvor man får religionssystemer, hvor guderne er moralsk investerede, og hvor guderne har en vældig kraftig investeret holdning til, om mennesker gør ret eller fejl. Og med til den religionstype, hvor kristendommen jo oplagt hører til, der hører jo også med, at hvis Gud virkelig har en kraftig og tydelig mening om, hvad der er ret at gøre, hvad der er fejl, jamen der følger det jo også ofte den form for religiøs logik, at der er der også en helt fantastisk belønning og en helt fantastisk straf, fordi du kan også vende det om og sige, ja, altså pine og plage og evig lidelse, altså for evigheder altid er kæmpe tøft, men på den anden side, så er altså evig frelse og velsignelse og paradisisk tilværelse til evig tid, det er jo altså like ekstremt på en måde, bare med modsat fortegn. Så på en måde, så tror jeg, det hænger sammen. Altså det her med, at når man får tænkt en religiøs retfærdighed frem, hvor Gud er så moralsk investeret, at han enten vil straffe eller belønne til evig tid, jamen der må det på en måde også være, det må kunne betale sig at gøre ret. Og det må ikke kunne betale sig at gøre vondt. Og der bliver det på en måde de her ekstremer. Men du har ret, det er vældig mye. Tusind tak. Selv tak.
Du har hørt Anne-Katrine de Hemmer Gudme fortelle om helvete i Det gamle testamentet i denne 3. episoden av Helvetes historie-podcast i et opptak fra 31. mars 2025. Produksjon av denne episoden ved Kristoffer Momrak, og musikk ved Kristoffer Momrak. Følg Helvetes historie på SoundCloud.